Her får du virkelig alle muligheder for at folde dig ud som kok. Dels på grund af den lette betjening, men også fordi du får alle tænkelige funktioner i ovnen her. Du får blandt meget andet en ovn, som er udstyret med pyrolyse, og så får du en ovn med autoprogrammer til stort set alt, hvad du kunne tænke dig. Det er en ovn, du let kan bruge, uanset om det er noget så simpelt som pomfritter, eller noget lidt mere avanceret som langtidsstegning over halve dage. Som du kan se, så er al betjeningen via touch på fronten. Du har 4 knapper og derudover et stort display. Det meste af betjeningen foregår via displayet, og det er super let at programmere selv den mest avancerede type af madlavning. Mere om det om lidt. Lågen er udstyret med soft close, der forhindrer den i at smække. En lille detalje, men vigtigt i det daglige. Ovnen har en kapacitet på 73 liter, så der er plads til at bage i op til 3 lag ad gangen. Og som du kan se, så er der udtræk i ovnen, så det er let for dig at have begge hænder fri. Ovnrummet i Goranjas ovne er lidt anderledes end de andre producenters. Goranja har ladet sig inspirere af de traditionelle træfyrede ovne, hvor du i toppen af ovnen har en afrundet form, som er med til at fordele varmen jævnt. Den er som sagt udstyret med pyrolyse, så med regelmæssig brug kan du holde ovnen ren gennem hele levetiden. Den høje varme på op til 500 grader forkulder simpelthen alle rester i ovnrummet, så det er let at tørre af med en fugtig klud bagefter. Ovnen ligger i energiklasse A, hvilket er rigtig fint, når den nu rengøres ved hjælp af pyrolyse. Og tilbage til betjeningen. Som jeg sagde i indledning, så foregår al programmering og betjening via det store display. Og den er virkelig let at betjene i det daglige. Du kan vælge, om du vil bruge ovnen under enten professionel, automatisk eller med de programmer, som du selv har gemt i ovnen under mine opskrifter. Under professionel vælger du selv alle indstillinger. Under automatisk tilberedning guider ovnen dig igennem processen. Du skal selv vælge, hvad du vil lave, hvor meget du vil lave, og hvor tilberedt det skal være, og hvornår tilberedningen skal være færdig. Derefter klarer ovnen faktisk resten for dig. Under mine opskrifter kan du tilberede maden præcis som du har lyst til, med samme trin og indstillinger hver gang. Du skal bare gemme opskrifterne, så de kan kaldes frem næste gang, du skal bruge en af dem. Det er virkelig super praktisk. Så det er en ovn, som du kan vokse med. Det vil sige, at den er i det daglige ret let at bruge, men med tiden kan du bruge de lidt mere avancerede funktioner, f.eks. trinvis tilberedning med forskellige temperaturer, og derudover også langtidsstegning. Eller også kan du bruge stegetermometret, så du sikrer en ret præcis tilberedning af kødet. Den har stort set alle tænkelige ovnfunktioner, som f.eks. varm luft, grill, genopvarmning og optøning og kombinationer af forskellige funktioner. Grillen er variabel, så du kan sætte den på flere forskellige niveauer. Som nævnt kan ovnen stort set alt, og for at sikre, at du får det mest optimale ud af den, så vil vi anbefale dig at læse brugsanvisningen igennem og have den i nærheden af ovnen de første par gange, du bruger de lidt mere avancerede funktioner. Ovnen overholder standardmål, men husk for en sikkerheds skyld at måle efter, om der er plads til den hjemme hos dig. Og er der noget, du er i tvivl om, så sidder vi altid klar til at hjælpe dig på telefonen.